Erhvervsklub Køge stadfæstede torsdag den 8. oktober en ny tradition ved for anden gang til et valg at invitere erhvervsliv og politikere på stik valgflæsk på Danhosted i Køge. Men det er ikke kun for hyggens skyld, at Erhvervsklub Køge afholder vælgermøde. Det, der har været vigtigt for os, det er jo at prøve at samle erhvervslivet til at komme og drøfte alle de der problemer og de opgaver, der skal løses i kommunen. Og det er en nærliggende opgave for en erhvervsklub. Jeg synes, det er en rigtig god ting, fordi at, jeg kan godt lide vælgermøder, hvor vi får lov at dykke helt ned i nogle detaljer og får lov til at diskutere et bestemt område, og i dag er det altså erhvervslivet, så det er virkelig godt. Er det sådan en rigtig vælgermøde, der passer dig sådan som et erhvervsvælgermøde? Altså, det må man vel sige ja til, men altså, sådan bliver de nok ikke alle sammen. Altså, når vi går op i byrådssalen og snakker med dem, så sidder de op på den anden side af skranken der, og så sidder vi dernede, så lytter vi til dem, og vi kan ikke rigtig sådan spørge dem, og vi kommer ikke så tæt på dem. Det gør vi her. Vi er tæt på dem. Vi sidder direkte over for dem, kigger dem ind i øjnene. De svarer os, og så siger de simpelthen, det vil vi gøre. Også som jeg sagde, godt, vi optager det hele på bånd, og så går vi ud og tjekker, om I nu også vil stå ved det. Vi skal have flere arbejdspladser til Køge. Og jeg vil også gerne sige, hvis det har været uklart, jeg har ikke sagt noget om det, men dækningsafgiften vil aldrig, altså jeg aldrig blive indført med mig som borgmester. Vi skal have et supersygehus i Køge. Det bliver også uden dækningsafgifter, det bliver uden grundskyldsstigninger fra vores side. Om det rykker for erhvervsklubben, det tror jeg nu ikke, det gør. Men jeg mener, man har fået en god oplevelse, man er kommet tæt på politikerne. Altså, man hører virkelig, at de vil gøre noget. Og det giver lidt gejst til os andre, at vi også vil gå ud og være med til det her. Nå, John, hvordan synes du, det gik i dag? Jeg synes, det gik rigtig godt. Altså, det var en spændende dialog og debat, der har været. Ikke? Selvom jeg siger, det ikke er min boldbane, så har det jo været givende alligevel, og der har været en god dialog. Men er du tilfreds med vælgermødet? Ja, det var meget spændende. Jeg synes, det var flot med formen, at vi kun fik så korte replikker, 2 minutter. Og så synes jeg, at det var en fremragende leder af det her. Så det var fint, og vi alle sammen kom til ord, og vi fik alle sammen fortalt, hvad vi ville. Vi laver jo, som Kjell også sagde, en afstemning, hvor vi stemmer før og efter, ikke under, men før og efter. Og der ligger nogle stemmesedler på bordene, og hvis I vil stemme, hver kun én stemme. Valgresultatet, det var en af dem, der måtte spide nogle stemmer til andre sider. Det havde jeg jo næsten regnet med, når jeg fik de fleste stemmer første runde. Og så er det jo egentlig fantastisk, at der pludselig kommer 3 SF-stemmer herind. Det synes jeg er godt gået. Så hun har haft en vis overtagelsesevne. En god Jonna. Ja, nu er jeg respekt for den her metode, hvor vi sætter et kryds på en af os, inden vi starter, og så bagefter har de sat et nyt kryds. Men jeg synes, det er sjovt, at der er flyttet i alt 7 stemmer. Altså ud af 40 er der flyttet 7 stemmer. Socialdemokratiet gik frem med 2. Jeg gik frem med 2. Og SF gik frem med 3. Det vil sige, os 3, der stod bag budgetforliget her for nylig. Vi har gået frem, mens Venstre og Konservative, de gik tilbage. Du havde den største stemmefremgang. Hvordan har du med det? Jeg synes, det er rigtig dejligt, at man kan flytte nogle stemmer her. Jo. Altså netop som du siger, at man kommer her, og måske har folk egentlig også på forhånd besluttet, hvad de vil stemme. At debatten så også gør, at nogle ting bliver flyttet, det er jo rart at se. Du rykkede jo en lille smule. Du var en af dem, der gik frem her på anden valgrunde. Hvordan har du det med det? Det har jeg det jo selvfølgelig rigtig, rigtig godt med. Det lyder jo til, at jeg åbenbart har nogle gode budskaber, som byder på, og som folk gerne vil støtte og stemme på. Og det synes jeg da er rigtig rart. Og især det her forum, hvor man måske er lidt mere på udebane som socialdemokrat end normalt. Når man starter så flot ud, som vi gjorde, så kan man aldrig være tilfreds med at se, at man er gået ind tilbage efter mødet. Så selvfølgelig er man ikke tilfreds med det. Det var på kanten af at være en score-replik. Ja. Der var mange, der kom hen og sagde til mig, hold op, har det været et godt møde. Vi har virkelig fået noget af det, vi kom for. Vi havde ikke ventet det, men vi har fået det. Så politikerne har gjort deres arbejde godt i virkeligheden? Jeg synes, de har gjort det rigtig godt. Jeg synes, de var kanon, om man kan sige det på den måde. De gjorde det rigtig fint. Det er som at være i finalen i X-Factor.